Jeg har fået Mads med her til interview, og mit første spørgsmål det er at fortælle lidt om at gå på en HHX. Jeg synes, det er fedt. Det er anderledes end skolen. Der er meget erhverv i forhold til skolen. Ja. Okay, og toeren, hvad er nogle positive ting ved en HHX? Jamen, grunden til, at jeg har taget HX, det er fordi, at jeg godt kunne tænke mig at have noget erhverv, og så er der ikke mange af de normale fag, som man har på 9. klasse. Det synes jeg er fedt. Yes. Og nummer 3, det er, hvad er der er nogle negative ting ved HHX, hvad er det? Ja, det har rigtig meget med matematik at gøre, så hvis man ikke kunne tænke sig det, så skal man ikke vælge den her linje. Okay. Og nummer 5, hvilke typer kan du vælge med en HHX? Ja, der er nok to forskellige. Der er nok dem, der gider, og så er der nok dem, der ikke gider. Og der er ret mange slaggere. Okay, hvad mener du med slacker? Det er nok bare folk, der kommer for at feste og hygge sig, og ikke tage så meget sig sammen. Okay, 6'eren. Vil du sige, at en HHX er næsten det samme som en folkeskole? Hvis ja og nej, hvorfor? Nej, jeg synes, det er meget anderledes. Der er meget mere frihed, og altså fagene er slet ikke det samme. Det handler meget mere om virksomhed, end normal dansk og engelsk og sådan noget. Okay. 7. Vil du sige, at de nye fag vil hjælpe dig med den videre uddannelse? Jeg synes, hvis man godt kunne tænke sig at gå erhvervsvejen, så er det helt klart den rigtige uddannelse. Og hvis man godt kunne tænke sig at blive læge, så er det forkert. Okay. 8. Hvad vil du gerne, når du bliver ligesom færdig med skolen? Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at blive noget inden for salg. Salg, så økonomi, eller hvad? Ja. Ja. Og 9'eren, den sidste. Hvad vil en højere handelseksamen hjælpe dig med det, du gerne vil blive? Jamen, det hjælper mig vel ved at forstå, hvordan hvad man handler med økonomi og tal og så videre. Tak, og det var det.